Tror du, at 2. verdenskrig kun blev udkæmpet i skyttegrave og på slagmarker? Tænk igen. Britiske gårde blev usynlige frontlinjer, hvor familier førte deres egen desperate krig mod sult. Forestil dig dette. Børn helt ned til 8 år, der malker køer før daggry, og derefter skynder sig i skole, kun for at vende tilbage til mere slidsomt arbejde, indtil mørket faldt på. Deres forældre stod over for umulige regeringskvoter. De kunne producere nok mad til at brødføde en hel nation eller se folk sulte. Alt var rationeret. Når traktorer brød sammen, var der ingen reservedele. Landmænd svejsede skrotmetal. Reparerede værktøj med ståltråd og bønner. Intet kunne gå til spilde. Ikke en eneste kartoffelskrald eller dråbe mælk. Måltiderne var sparsomme. Arbejdsdagene strakte sig uendeligt. Søvn var en luksus, som få havde råd til. Alligevel holdt disse mudderdækkede helte Storbritannien i live, da ubåde kvalte importerede fødevarer. Den virkelige krig var ikke kun i Frankrig. Den blev udkæmpet på alle fugtige marker, hvor almindelige familier valgte overlevelse frem for overgivelse.